Hej og velkommen tilbage. Jeg tænkte, at vi skifte baggrunden lidt ud i dag, fordi vi har fået juletræet op. Så tænkte jeg, det kunne da være meget hyggeligt at filme foran der. I dag vil jeg vise jer, hvad jeg har pakket af skønhedsprodukter til min ferie. Og jeg tænkte, vi skulle starte med alle de ting, der ikke er makeup. Krops, hud, hårplejeprodukter osv. har jeg i den her taske. Den er fra Lisbeth Dahl, mener jeg. Og den er forholdsvis stor, så den kan have en hel masse i sig. Jeg tror bare, jeg vil dykke lidt ned i det, og jeg har en masse hudpleje med selvfølgelig. Jeg har ikke pakket en makeup fjerner endnu, men det er fordi, jeg ikke har fået hældt min Bioderma over i en mindre lille beholder, en rejsebeholder. Så den har jeg ikke her i, men den tager jeg selvfølgelig også med. Til ansigtsrens har jeg min Emma Hardy Cleansing Balm, og som I kan se, er den fuldstændig smadret, fordi min lille søster hun valgte at prøve at spille lidt håndbold med den, og det fungerede ikke rigtigt, så låget er fuldstændig smadret. Men den har jeg med som min ansigtsrens, fordi det er den, jeg bruger for tiden. Til skin tonic har jeg Kiehl's Oil Free Toner, og det er den skin tonic, jeg bruger for tiden, så selvfølgelig ryger den med her. Jeg har ikke kommet den over i en mindre beholder, fordi der er masser af plads i tasken, og vi skal ikke flyve til Østrig. Så har jeg et serum med, og det her er Lancôme's Dream Tone, som jeg bruger hver aften. Og jeg håber snart på, at den her dør, for jeg føler virkelig, at jeg har brugt den i 100 år. Jeg tror ikke rigtigt, der er flere resultater at komme efter for mig i det her produkt. Så jeg håber snart, det er færdigt, men jeg vil jo ikke bare smide den ud, fordi det er et dyrt produkt. Og selvfølgelig tager jeg den med, fordi det er en del af min aftenrutine. En del af min morgenrutine til gengæld er den her Pispin in Sun Radiant Face Cream med solfaktor 5. Ofte kan der godt være rigtig, rigtig kraftig sol i alberne, så jeg tænkte, at det er nok en meget god idé at tage en solcreme med, både for fremtidens skyld, men også for, at jeg ikke bliver helt rød i bagen. Min ansigtscreme har jeg lige brugt for første gang i morges, og det er fra The Balm, deres Time Balm-linje, og den her hedder Apple AHA Daily Face Moisturizer. Og jeg kan ikke rigtig sige så meget om den her endnu, fordi den er helt ny, men jeg tror, jeg kommer til at bruge den både morgen og aften. Den kommer med sådan en lille pumpe her, og den har jeg så valgt at bringe med. Til parfume har jeg sådan en lille rejsestørrelse rulleparfume fra Zara, som dufter rigtig dejligt. Så har jeg en body lotion, og det er også en rejsestørrelse, det er fra Lancôme. Det er bare deres body lotion med rose i. Til shower gel har jeg også en rejsestørrelse fra Sanex. Det er deres Pro Hydrate shower gel til meget tør hud. Igen bare en lille fin rejsestørrelse på 50 ml, så den skulle meget gerne kunne holde mig de dage, vi er afsted. Så har jeg også en neglelak, som jeg regner med at have på turen. Jeg synes, det er en perfekt ny juleneglelak, og det er Essie's Thigh High. Selvfølgelig kan man ikke rejse afsted til et koldt klima uden en håndcreme, så jeg har pakket min, og den, jeg bruger for tiden, det er fra Clarins. Det er deres Hand and Nail Treatment Cream, og jeg er ret vild med duften af appelsin, og den holder mine hænder bløde hele dagen. Deodorant er naturligvis også et must have, så det har jeg med. Jeg har Boutique Pacifique's Pit Stop deodorant, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Og så et sidste hudplejeprodukt, det er min tea tree olie. Og normalt bruger jeg ikke den her til urenheder, men det er faktisk det eneste, jeg har. Jeg har brugt min Mario Badescu drying lotion op, og jeg har ikke fået købt isopropyl alkohol og demineraliseret vand, som jeg havde tænkt mig at fylde den op med igen. Så jeg tager den her med og håber på, at den måske kan hjælpe lidt, hvis der skulle komme nogle urenheder. Til læbepomade har jeg den her Karamashu Calm Balm, som jeg har brugt en del på det sidste. Det er, den ser sådan her ud, jeg ved ikke om I kender produktet. Den kan bruges til mange forskellige ting, det er en multifunktionel balsam. Til hårprodukter har jeg faktisk ikke pakket specielt meget. Jeg styler sjældent mit hår sådan rigtigt. De ting jeg har med, det er bare sådan det mest essentielle for at holde mit hår gennemfugtet. Jeg har en shampoo og en balsam med i rejsestørrelse. Det her det er Davines produkter, og det er fra deres Natural Tech Wellbeing linje. Og jeg har faktisk ikke prøvet de her produkter før, så jeg er lidt spændt på at se, hvordan de virker. Men jeg tager dem med, fordi det er sådan nogle gode størrelser at have med. Et andet rejsestørrelseprodukt, som også er fra Davines, det er deres Absolute Beautifying Potion. Og det her, det er min yndlingshårolie. Den dufter sindssygt godt, og jeg bruger den hver gang, jeg har været i bad, fordi den er fin til at fugte mit hår og modvirke frizz. Og så er det jo perfekt, at det er en lille rejsestørrelse, så jeg ikke behøver at slæbe rundt på alt for meget. Herudover kommer der selvfølgelig vatrundeller, vatpinde, vaskeklude til at fjerne min ansigtsrens, tandbørste, tandpasta og en vaskeblomst til min shower gel. Det tænkte jeg bare ikke, jeg ville vise i dag, fordi det er vel lidt et selvfølge, at man tager det med. Tilsvarende er det også med makeup. Jeg viser heller ikke, hvilke makeup børster jeg tager med. Jeg regner bare med at tage dem med, jeg bruger i mine tutorials normalt. Altså dem, jeg bruger på en daglig basis. Og det er lidt øjenskyggebørster, foundationbørste, blush og en puderbørste. Så må det egentlig være fint nok. Alt min makeup har jeg i den her makeup taske fra Clarins, som jeg fik med i et julesæt sidste år, mener jeg det var. Og jeg har prøvet sådan at begrænse mig selv lidt uden alt for meget, fordi vi skal alligevel ikke flyve derned, så jeg behøver egentlig ikke pakke minimalt.
Det første, jeg har hernede, det er min Naked palette, og det her er min favorit ud af 1'eren og 2'eren. Jeg går og venter sådan på, at 3'eren kommer, og jeg glæder mig sindssygt meget. Der er mange af jer, der har spurgt mig, hvor jeg har købt min Naked 3 henne, og det kræver altså ikke mere end en lille søgning i Google, så kommer Look Fantastic op. Der var muligt at forudbestille paletten i nogle uger. Jeg ved ikke, om den er der længere. Den kommer den 21. ind på deres side, hvis I gerne vil have fingrene i den hurtigst muligt. Men jeg har bestilt min ind på lookfantastic.com, og den er på vej til mig. Naked-paletten har I sikkert alle sammen set. Den ser sådan her ud. Der er nogle perfekte farver i til jul. Jeg regner med at komme til at bruge de tre her omkring noget guld, gyldent på øjnene. Jeg skal nok lave en lille video omkring det look, jeg har på juleaften, både med hensyn til tøj, hår og makeup. Det skal nok komme op. Jeg kan nok ikke filme det, mens jeg er derhenne, så det bliver inden. Jeg tænker også, at jeg vil vlogge en lille smule, så hvis I har lyst til at se det, må I meget gerne lige fortælle mig det. Jeg vil ikke vlogge hver dag, men jeg tror måske, jeg vil lave en sammenfattende vlog omkring turen. Jeg bruger altid to mascara, når jeg lægger mascara, og dem jeg bruger lige for tiden er Lancôme's Definisil og Max Factor Wild Mega Volume, så dem har jeg taget med. Så har jeg et par eyeliner med. Jeg har faktisk tre. Jeg har en brun til, hvis jeg føler for, at der skal ske lidt mere i mit look. Så har jeg en hudfarve til, hvis jeg føler, at mine øjne ser trætte ud. Og så har jeg en flydende eyeliner, hvis jeg føler for at lave en fin vinge på øjet. Og det er igen, fordi jeg godt kan lide at have mulighed at lave mange forskellige look. Nu har jeg jo kun én palette med, så jeg tænker, at det kunne være sjovt at mixe det lidt op med nogle forskellige eyeliner. Jeg synes, jeg har været rigtig god til at holde læbeprodukterne på et minimum, men jeg har selvfølgelig taget med til at lave den klassiske røde julelæbe, og det inkluderer en lip liner, den her fra Clarins, og så har jeg en rød læbestift, og det her er Riri Wave, som I garanteret har set mig snakke om, eller hørt mig snakke om før. Bare en klassisk rød blåtonet læbestift, som jeg er vild med. Den er mat, og den holder rigtig længe, hvilket er perfekt, hvis man skal spise julemiddag eller noget i den stil. Så det har jeg pakket. Og så til en mere hverdagsagtig læbe har jeg faktisk pakket den læbestift på her på i dag, og det er Urban Decay's Native læbestift, som jeg er helt vild med. Den går til alle looks, og den er meget sådan lidt nude-agtig, men din egen læber bare bedre farve. Og hvis der er nogle dage, hvor jeg bare slet ikke føler for noget, bare gerne vil have lidt fugt på læberne, så har jeg en lille rejsestørrelse af Clarins Instant Light Natural Lip Perfector, den her i farven 01, og det er bare en meget, meget let lyserød lipgloss. Til øjenbryn har jeg to produkter. Jeg har købt en øjenbrynspen, og det har jeg ikke prøvet før. Det er det, jeg har på min øjenbryn i dag. Og jeg har sådan prøvet at lave min øjenbryn lidt mørkere, lidt større, fordi jeg godt vil se, hvordan det passer til mit ansigt. Så det har jeg brugt den her til, og det er fra Bare Minerals. Det er deres Frame and Define øjenbrynspen, og den har jeg også købt ind på lookfantastic.com. Jeg køber sindssygt meget makeup derinde, fordi de har et kæmpe udvalg af alt muligt fint. Så den har jeg valgt at tage med, fordi jeg gerne vil øve mig i at bruge den, og den tager jo ikke ret meget plads. Og til at fixere min øjenbryn har jeg min Alverde Brow Gel, og jeg regner med at købe en ny af dem her, når jeg skal afsted, fordi det var i Østrig, jeg købte den her i første omgang. Jeg har pakket mit Sleek Contour Kit, fordi der får jeg både en solpuder og en highlighter i en. Det er dejligt kompakt, nemt at have med at gøre, og jeg elsker det. Til puder bruger jeg min Clinique Super Blended Face Powder, mener jeg den hedder. Noget af den stil. Og den er måske lidt stor at tage med, men det er fordi, jeg er ved at bruge den op, så jeg vil gerne bare færdiggøre den, og så ud af mit liv så hurtigt som muligt. Ikke fordi jeg ikke kan lide den, men fordi jeg har så mange andre puder, der venter på at blive brugt op, så tænkte jeg, at jeg kunne lige så godt bare bruge den her ud i en lang køler. En øjenskygge primer, jeg har taget med, er en lille rejsestørrelse af Too Faced Shadow Insurance. Og min concealer til under øjnene er Elf's Tone Correcting Concealer. Og til urenheder og andre ting og sager, man gerne vil skjule, har jeg taget Bourjois Healthy Mix Concealer med. Til blush har jeg kun taget en enkelt med, og den er fra Tarte. Det er deres Amazonian Clay Blush i Exposed. Og jeg har valgt den her, fordi den simpelthen går til alle looks. Den er en meget, meget naturlig blush, som ikke ser ud af ret meget på kinderne. Og den er mat, så jeg ved, at det er noget, jeg kan bruge lige meget, hvilken situation jeg er i. De sidste to ting er en primer og en foundation. Og den primer, jeg tager med, er min favorit. Det er Beauté Pacifique Serum Paradox. Og jeg har taget den her med, fordi den giver rigtig, rigtig god fugt til huden. Og jeg ved, hvis jeg skal stå ude på løjpen i mange timer, så bliver min hud altså lidt tørre. Så jeg har brug for et godt fugtboost under min foundation. Og apropos foundation, så har jeg valgt Bourjois Healthy Mix, og den har jeg taget med, fordi jeg ved, den fungerer for mig. Den er perfekt lys i tonen, og den har en gul undertone. Den ser ikke meget make-uppet ud på huden, og jeg behøver ikke mixe den med noget andet for at få den rigtige undertone eller den rigtige farve. Så det her, det er sådan en enkel no-fuss foundation, som både kan bruges meget let for en effekt til daglig, eller
Den kan bruges mere koncentreret for at få en højere dækning til eksempelvis juleaften, hvor det hele skal være lidt finere. Det var alle de produkter, jeg har pakket til min skiferie. Jeg håber, at den her video kunne give lidt inspiration, hvis du står og skal pakke til en ferie. Tak fordi du så med. Stay beautiful. Hej!